Hej, det er Bitten her. Jeg har i dag inviteret vores kommende speaker Camilla til et lille interview for lige at give jer en appetizer på, hvad vi kan forvente ved vores næste møde den 24. februar. Så velkommen til, Camilla. Tak for det, Bitten. Jeg glæder mig til at se jer. Ja, men vi glæder os rigtig meget til, at du kommer og inspirerer os. Og det er jo lidt nogle alvorlige emner, som vi bringer ind den morgen, du kommer på. Ja, det er det. Vi Ja, skal tale om de her tabuiserede følelser af skyld, som man ja, kan have som leder, når man træffer nogle beslutninger, som går ud over andre, og måske også ja, på måder, som man ikke havde forestillet sig. ja. Og skam, som Mm. handler om, at man ikke vil kendes ved sig selv som den person, man er. Altså skam er jo en indre proces, som andre ikke altid kan forstå, mens skyld handler Mm. om noget, man har gjort. Ja, Øhm, og så skal vi tale om de eksistentielle dimensioner af at bestemme over andre menneskers liv. ja, Så det bliver en dramatisk dag, men vi får det helt sikkert også spændende, og jeg skulle også til at sige hyggeligt, fordi ja. der er også rigtig meget energi i at tale om noget, der er vigtigt. Ja, det er nemlig vigtigt, fordi vi kommer jo til at stå i det ofte som ledere, det her med, jeg tænker også i nogle organisationer, hvor vi ikke selv har påvirket beslutningen, men skal udføre opgaven. Altså, det kunne være, at nu tænker jeg, en af vores store danske virksomheder, som Novo for eksempel, der næsten lige har været ude og afskede, var det 5.000 mennesker, eller mere end det, Ja, hvor jeg tænker, det er truffet på et højere ledelsesniveau, inden der er nogle andre, der skal udføre det. Så det tænker jeg jo ja, godt, der kan være noget ind i det tema, vi skal tale om. ja. Altså nu er det, og det er et godt eksempel fra den private sektor med Novo Nordisk. Jeg har jo også mange jo i den offentlige sektor, hvor man er underlagt, og heldigvis for det, kan man sige, for vi har demokrati, Mm. men politikers beslutninger. Og Ja, jeg tror aldrig, jeg glemmer en leder, jeg mødte, som havde ansvaret for en statslig udflytning her fra Indre København til Esbjerg. Fordi problemet var, at hun ikke kunne fortælle sine medarbejdere, at de ville komme til at flytte ud, og det ville jo påvirke alle. Og der er faktisk kun 3% af alle medarbejdere, der er blevet tilbage i forbindelse okay. med alle de her udflytninger, man lavede for omkring 10 år siden. Så, Mm. og der kan man sige, der skal man jo også gøre noget, hvor man ved, at organisationen vil simpelthen overhovedet ikke, måske ikke engang, kan man sige, findes i den her form, fordi organisationer er jo deres medarbejdere. Mm. Øhm, og så også de alle omkostninger, som det har for medarbejderne. Så det er jo store ting, man skal rumme ind imellem. Ja, det er det. Altså, jeg tænker jo faktisk lidt, det bliver en morgen, hvor vi går lidt dybere, end når vi hører en god historie om, du ved, en iværksætter, som har fået succes med en virksomhed. Altså, hvor jeg tænker, altså, inde i det her med skyld og skam og tvivl og sådan noget, hvor sidst vi havde sådan et foredrag, så var det faktisk om EQ, og det havde vi før jul, fordi det tales der rigtig meget om i øjeblikket, at det bliver det nye, som en leder skal kunne, og at det jo faktisk kun er ganske få procent, som kan det med mennesker. Selvom vi alle sammen tror går rundt, og at vi er gode til det alle sammen, så er det faktisk kun er det 7 eller 9%, man siger, der kan finde ud af det. Så jeg synes jo, det er meget godt sådan lagt ovenpå, at vi så skal høre om de her følelser, som du kommer og taler noget mere om. Det er jo også fordi virksomheder og organisationer, hvad enten de er private eller offentlige, så er det jo i sig selv et paradoksalt fænomen, det her med arbejde, kan man sige. Og vi går jo på arbejde på grund af en funktion. Så det vil sige, at vi er der jo ikke som de mennesker, vi er. Altså, det er jo ikke meningen med arbejde. Der er nogen, der Nej, skal gøre noget, ja. og det gør man så som en del af en større sammenhæng. Men alligevel er vi jo inde i den her produktion, hvad enten det er offentlige eller private ydelser, så er vi jo nogle mennesker med et liv, som privatpersoner, som er omkring os, som også er på arbejdspladsen, de relationer, vi har med andre. Så derfor er Mm, det, som sagt, der er et indbygget paradoks i at være leder for den her organisation, som er der for en opgave, samtidig ja, med, at man jo også skal tage hensyn til, at det er mennesker, der skal udføre den her opgave, og det er det, vi kommer til at tale om. ja. Altså, jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til at høre dit oplæg, og jeg har også selv en fornemmelse af at have stået i nogle af de temaer her i mit lederskab, inden jeg blev selvstændig og nu driver de her netværk. Så altså, personligt glæder jeg mig rigtig meget til, at du kommer. Og Tak lige det måde. ved jeg faktisk også, at der er rigtig mange andre, der gør. Så Camilla, jeg glæder mig til at byde dig velkommen her den 24., når klokken er sådan cirka 8:30, og så en god times tid frem med gode dialoger undervejs og masser af viden. Så tak fordi du tjekkede ind med os her, og til jer derude, vi ses den 24. Ha' det godt. Selv tak. Hej hej, vi Ja, ses. hej.